Kurset her, det er til dig, som der vil have hjælp og masser af inspiration til, hvordan du laver indretning af din egen bolig, så du får mest ud af dine kvadratmeter. Kurset er delt op i en masse videolektioner, som altså guider dig og giver dig masser af inspiration til, hvordan du laver indretning af små rum. På kurset her, der har vi fokus på komfort og funktionalitet, som er altså to egenskaber, der er med til at skabe et velindrettet hjem. Du lærer også, hvordan du udnytter pladsen optimalt i din indretning, og hvordan du bruger multifunktionelle møbler, og hvordan de her specielle indretningstips, som er specialiseret til små rum, alt det får du med på kurset også.